God aften. Godt nytår. Lad os sætte noget mad over. Jeg har set de tre del video med det der, man skal følge sine drømme eller sådan noget. De blev godt nok lidt underlige. Det var også derfor, jeg optog tre nye videoer bagefter. Så det var lige seks videoer, to timer. Jeg er også træt nu. Men jeg tænkte mig, at jeg skulle til at skrælle kartofler ind muligt. Men jeg ikke, det gider jeg altså ikke i dag. Jeg må skrælle nogle kartofler i morgen eller sådan noget. Så jeg har taget to svinekål lidt op i min fryser. Jeg tænkte mig at stege i det. Men jeg synes, jeg skulle, selvom jeg har meget af det gamle kød. Men se det. Ja, der skal også huske, at det skal også spises 18. januar. Min mor har købt nogle brødstykker. Skal de huske, så de skal også spises. Lad os lægge dem her op. Denne her holder så til den 4. 4. januar, så det skal spises i morgen. Må spise det til morgenmad. Nej, jeg synes, jeg skal prøve at strække det, fordi jeg har kun 1000 kroner næste måned. Jeg har 1000 kroner tilbage i min førtidspension. Selvom jeg har det der gammelt kød. Så hvis jeg bare spiser et stykke kød ad gangen, så holder det jo dobbelt så lang tid. Fordi jeg blev lavet med penge hele januar bliver jeg lavet med penge, og så går jeg jo resten af året fra februar, får jeg jo 600 kroner mindre. Udbetalt i min førtidspension, fordi jeg restskatter min YouTube-penge år 2020. Det bliver trukket af min førtidspension nu. Så skal jeg jo lige finde ud af, hvordan sådan en økonomi bliver på februar. Så jeg synes bare, jeg skal være med at købe noget mere kød, så jeg købte den der flæskesteg. Jeg købte to kæmpe flæskesteg for 40 kroner i stykket, de der tosset priser. En på 2,9 kilo og en på 8. 15 liter for 40 kroner i stykket. Det er fordi, der var det der priskrig på flæskesteg. Og så solgte de magisterpøls til 8 kroner stykket, som er blevet nedsat. Det fik jo, de solgte magisterpøls 8 kroner. 8 kroner stykket, så sætter de 30% ned til 5,60 kroner. Så det er jo sådan nogle helt granatpriser, som min mor havde to julemagister med. Så der er altså mere kød, der er 6 pakker magister her. Og så er der altså en kæmpe flæskesteg her. Kæmpe flæskesteg, jeg fik til 40 kroner. Min mor har også en flæskesteg. Min mor fik en flæskesteg med hjem. 2,9 kilo. Men fordi jeg lavede de der mange underlige videoer dag, jeg har lige lavet 6 lange videoer. Jeg har også lavet ingens video. Jeg har også lavet video før, det jeg kan ikke huske, hvad jeg lavede. Jeg har også lavet en godmorgen video. Jeg har også lavet 10 videoer, det er nok video nummer 10 det her. Så jeg gider altså ikke at skrælle kartoffel. Nu laver vi nogle ris. Jeg har tænkt på at bare skulle lave en ordentlig bunke ris, og så varme et helt glas brun sovs op. Men fordi jeg vil lave med penge næste måned, så næste måned. Så skal jeg fortsætte, som jeg gjorde sidste år. Forsøge at få det hele til at strække lang tid som muligt af mad og sovs og sådan noget. Ja, så forsøger jeg også at vaske den op, der er lavet ravioli, der er brændt en lille smule på. Jeg vil prøve at svampe her. Jeg skal se bare at sætte ris over. Lad os lige tørre den af først. Jeg synes faktisk fortsætte til sidste år, at jeg bare spiser et stykke kød og en halv glas brunsovs. Så steger jeg de der to svinkål lidt og steger dem, og så gemmer en til morgen. Så må jeg koge nogle flere ris i morgen.
det er det, vi gør. Klokken er 6 nu, og jeg er ved at være træt. Jeg vil ikke sove så godt i nat. Det kommer være meget støj og uro. Fordi det er en lytår, der er stået et andet. Og man har stået fyret kanonslag af i flere timer udfordring. Det er ikke udfordring. Tæt på her, den har stået flere timer og stået og skidt fyrværkeri. Han har sikkert bare været fugl, og så har han stået med sådan en kæmpe sæk. Han har stået flere timer. Og klokken 2 nat til klokken 5 morgen og så. Men der er råbt og sådan. Så vil jeg lave bare, så laver jeg risene. Laver alle de her. Så bliver der mange ris. Det kan vi selvfølgelig også bare gøre, så laver det er Nettos, de er lidt mindre, laver helt glas brugsovn. Og to svinekoteletter, så går jeg i hvert fald med i seng, det kan vi også gøre. Lad os bare gøre det, som jeg ikke skulle gøre så. Og lave bare en kæmpe portion ris, to svinekoteletter og helt glas brugsovn. Det er to svinekoteletter. Jeg har heller ikke fået noget sådan rigtig morgenmad eller frokost. Så lad os bare spise et ordentligt bjerg mad, og så gå i seng og se Netflix. Så skal jeg starte en ny dag i morgen. Jeg trænger til et bad på benen, så jeg gør det i morgen. Lad os bare gøre det så. Altså ikke meget sovs, sådan en halv glas til sådan en kæmpe portion ris, det er ikke så meget der. Det ved jeg ikke, nej, lad os nu bare holde, lad os nu være med at skære helt ud. Fordi jeg har kun 1000 kroner, lad os bare gøre det, som jeg plejer. En halv glas. Det bliver så et andet et. Det bliver et stort lille glas. Lad os tage en halv til det. Det var sådan nogle parboiled ris, rigtig god ris. Det er nogle, min mor købte. Jeg køber ikke de her, min mor køber. Hun købte 2-3 stykker. Sådan en almindelig billig ris. Nu skal vi have de gode ris bagefter. Jeg har jo 19 kilo basmati ris. De holder nok helt til sommer. Og jeg vil ikke tage at sige, hvad der sker med den der. Coronavirus-pandemi, om det går den ene og den anden vej. Det kommer nok til at gå den forkerte vej. Smitten stiger, stiger, stiger. Så lad os bare få maden til at strække. De der mad, jeg skal overleve af indtil næste sommer. Hver måned, hele det år, skal jeg lægge mellem 6.500 og 8.000 og 6.000-7.000. 6,5 eller 7.000 kroner skal jeg betale jer. Jeg afdrager de underlov, så der er masser at betale på. Jeg kan ikke huske, om jeg kom salt i. Men nu vil jeg i hvert fald ikke putte mere i. Lad os så bare tænde for den stegepande her. Så må gemme en svinekotelet til morgen. Når det er stegt, så gemmer lige den i sådan en pose her. Lad os gøre det så. Når jeg er mere sulten, så kan jeg gå ud og lave sådan et klap samme brød med spejtholds. Se bare at dække bord. Kan vi nå det på videoen 9 minutter? Kan vi godt. Så klokken 8. Om 10 minutter. Og så en tallerken og sådan noget vand til maden. Bare som same procedure as last year. Det samme hele tiden. Men nu er det altså næste år. Det er altså næste år, jeg er færdig med de der to underlov.
næste års første maj. Næste sommer, og så til sommer, kan jeg så sige, til august kan jeg sige, det er næste sommer. Så jeg glæder mig, at jeg kommer frem til 1. maj, fordi jamen, så er der under et år tilbage. Så begynder sådan lidt nedtælling jo. Til 1. maj er der 12 måneder, til jeg betaler sidste afdrag. De her 3.000 måneder, så skal jeg betale 36.000 mere. Men jeg har også en kassekredit, der tror jeg. Jeg har en kassekredit i minus 40.000, som også skal betales. Så hvis jeg bliver ved med at hæve hver måned, jeg bruger penge på min kassekredit, jamen så står jeg jo stadig om halvanden år med en kassekredit på minus 40. Men så har jeg altså 3.000 mere om måneden, så behøver du slet ikke at bruge penge på den kassekredit mere. Så det kan godt være, at jeg kommer til at bruge et år eller to også. Oven i alle 7,5 år til at få min kassekredit væk. Så det bliver 9,5 år, og det er nærmest 10 år mit liv så. 10 år er sidste del af mit liv, det kommer til at koste mig 600-700.000 kroner. Lad os fyre op for den panda. Det er noget, der er ved at koge de ris. Lad os sætte det på 25 minutter. Lad os smelte en lille smule og skrue mere op for den stegepande på 8. Lad os stege. Så meget varme skal det ikke have, så bliver det sådan helt sort. Jo. Og så noget salt og peber på. Jeg kunne sagtens spise de her to. Svinekoteletter, jeg kan også godt spise 3 eller 4, men det skal jeg så ikke gøre. Jeg skal lige skylle mine hænder, jeg røg på det der kødsaft. Jo, så skulle jeg nok min mor hængte sig en lille håndklæde her, så skulle jeg nok have beholdt det. Og det er nogle gange, man godt kan bruge for lige at vaske hænder i køkken, når man har rørt ved kød og sådan noget. Så men jeg prøver at holde mit håndvask og sæbe ude i mit køkken. Nej, ude i mit badeværelsesalt på. Og peber. Og det der ris, det nærmeste koger allerede nu jo. Så bruger en filetkniv. Lige vente. De koger stort set allerede nu. Jeg kan dog nok nå at få sat og peber på. Koger nu. Det koger, det er risene faktisk. Nu allerede skal jeg skrue ned. Der. Så skal vi have noget salt og peber på den anden side. Og saucen er i ovnen. Kun et halvt glas så. Sådan der. Så risene koger. Panden er ved at varme op. Sovsen er i ovnen her.